Nu er vi i gang med at lave et gameplay, og jeg spiller support med min ven. Og ja. Og der er en, der spiller... Nej, jeg kan ikke nå den. Og ham der... ja, han spiller Graves, og ja. Vi gør det helt selv. Vi håber, at vi kan gøre det. Ja. Kan I klare botning? Mod Christiana og en Cherry. Jeg spiller aldrig Eddie Carey. Nej, men det har jeg gjort. Er det fra en top og midt, du gør? Ja, jo, også nogle gange jungle. Nautilus og så, jo... Ja, det er godt. Og så nogle gange også, det er lidt sjældent, jeg gør det. Men så selvfølgelig jeg ikke se. Men jeg spiller aldrig nogensinde support. Nej, okay. Du har prøvet det før, ikke? Jo, jeg har prøvet det. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg kan heller ikke. Jeg går bare med det bedste. Jeg vil fucking gerne have fresh. Jeg har fresh. Jeg har faktisk... Jeg har Tam, jeg har fresh og jeg har brawl, men jeg spiller ikke nogen af dem. Jeg spiller dem alle sammen jungle, så det er lidt dumt. Det er meget dumt. Fresh er fucking overpowered. Ja, hvis du kan ramme. Sadelig. Ja, okay. Ej, hvis du ikke rammer, så er den stadig god. Ja, du behøver ikke gøre det der, når jeg har fuld liv. Men du kan gøre det på den store der, så får vi begge to gold. Kom, gør det. Nej, jeg har ikke den der ude om. Har du ikke? Nej, ikke endnu. Det er den, jeg har den igen om nogle... Nå. Så kan du bedre forstå, hva'? Jeg kan vel? Bitch! Jeg fik altså... Bare lige dobbelt summon af det der. Godt. Eller dobbelt summon spell. Du har det også. Jeg elsker, når jeg får kills med hans W, det er mega sjovt. Okay, let's dance. Fuck! Skød jeg bare. Fuck! Hvem skader? Nej, der var en, der sagde, at jeg skrev fuck. Ouch, that's really ondt. Det er det eneste, jeg kan lide ved Graves. Det er, at han ikke kan skyde gennem minions. Og jeg har ham. Er det henne? Tak. Eller godt lavet, mener jeg. Hvad laver med dem? Okay. Kom her, mand. Jeg tror, jeg recaller. Bare lad være med at prøve at bait ham. Hvad? Altså, prøv at bait ham, eller hvad gjorde du? Hvorfor stod du så der? Det ved jeg ikke. Hvad gør det bare? Jeg står der, fordi jeg har lyst. Du burde også recall. Altså, så. Ja. Eller, bare lad være. Jeg gør, når du kommer. Eller snart. Jeg gør det, når vi får et kød eller noget. Jeg var lige på dig. Altså, imens står jeg herinde. Skal du måtte den her. Er der nogen ward til at sætte den der? Nej. Nej, den har jeg for set om 100 sekunder. Ja, jeg har faktisk også 100. Eller nu har jeg 95. Nu har jeg 90. Okay. Nu har jeg 90. Okay, vi har præcis samme tid. Det er mærkeligt. Bare hvis vi skal komme grappling igennem det der tog. Glæder mig til at få mit ult. Jeg glæder sig at få ult. Prøv, der er 28,8, så kan det skrue down. Jeg synes lidt, hans ult er lidt mærkelig. Altså, det er ret godt med silencer, ikke? Nej, okay, jeg skulle få den begge to. Ja, det var fuld liv, så. Eller næsten. What the? Hvor meget blev hun ikke lige nok op der, så... Jo, jeg tror hun kan hoppe, mens hun bliver nokket op. Lidt ligesom Ezreal, han kan stadig fyre hans ult af, hvis han bliver nokket op. Nej. Altså, hvis han er i gang med at... Kan det? Ja. Har jeg aldrig set før. Det kan han også, hvis han bliver grappled, men så ultet, det ryger bare det sted hen, hvor det er, at
hvor han startede med at begynde at gøre det. Er du god til at grab? Ja. Tak. Kan du splits, Jin? Ja, det var fucking godt. Ja, jeg synes stadig, at Jin han er meget bedre midlane. Og Eko Sandra. Det skulle jeg lige se Eko. Men ja. Har du prøvet Terry? Nej. Jeg heller ikke. Jeg kan prøve, hvis jeg kan købe, og så kan jeg bruge support. Jeg skal altså gå på. Prøv lige at gå Tarek, så bøsser. Prøv at gå hvad? Tarek, jeg vil gerne lige have den der. Tag den. Altså når det er. Jeg vil den. Indtil. Bum, så får begge du liv. Skal lige level op der. Og jeg er 1400 gold. Grab. Hvad skal jeg? Nej! Fuck, så meget en bøs. Nej. Ej. SS, tænker jeg. Men ikke han starte nok med Black Cleaver, vel? Nej, han er dum. Sæt, han starter nok for at købe Black Cleaver. Stupid! Stupid! Nå ja. Jeg synes ikke den der med hans, den der, hvad hedder den? Den der på en måde giver ham dobbelt alt. Duskblade. Ja. Den starter jeg ikke med at købe til ham. Jeg starter altid med at købe Yamanas Ghostblade, og så nogle gange, så tager jeg Blade of the Rune King bagefter. Eller Rune King. Hvis jeg kommer mod en set, ikke, så køber den der grønne svær. Ja, det var godt. Altså, han ringer til hans mor efter gamet, måske. Jeg gør det efter gamet. Jo, han gør det efter gamet. Det er fordi hans mor kan ikke tage telefonen, når hun er på arbejde. Ja, min mor hun er så ikke lige på arbejde, men det behøver du ikke at sige. Hvor er han så hen? Okay, mit det har mega meget range. Hvor meget har det? Lige så langt som jeg kan se. Altså hvis man tæller eksplosionen med, som man gør. Ja, okay. Så kan bare lige stå. Men hvis den rammer nogen på vej, så den der eksplosion der, den kommer tidligere. Nej. Og du boldede hun? Blev du overhovedet nok gået væk? Ikke særlig meget, sådan bare sådan herfra og så der sagte. The fuck? Okay. Ej, okay. Så bare hvis jeg kan få mit E op på hende. Det er træls. Altså hvis jeg får E op på hende, er hun død. Get bøs. Sådan. Det er godt. Nå, så tager jeg fandme i vejen, men... Hvad? What? Healer du? Ja, det var det. Ja. Fuck, vi godt. Sådan en teamburger. Ja. Jeg skal eddermame købe skin til Blitzcrank, jeg skal. Det skal... Ja. Jeg køber det der Blitzcrank. Eller Final Boss. Okay. Jeg gider ikke lide en niveau. Ærligt talt, så synes jeg altså Final Boss er ret grimt. Ja, jeg synes også. Jeg kan bedre lige ud om det der Blitzcrank. Ja, det er meget sejere. Hvor jeg sådan... Så ligner han en Mac. Ja, det er lige lidt det der wall i den der Eva der. Ja. Den ligner Wall-E, den ligner Eva. Ja. Ja, den ligner Eva. Den der Eva. Wall-E. Jeg kan huske, da jeg var lille, der var den så kendt, og jeg har aldrig set den. Gider jeg heller ikke. Hvorfor? Den er også pisse sorry. Har du set E.T.? RIP? Nej. What? Og nu kan selv bare dodge mit, altså det man ikke sige det.
skal man sige, sådan... Kom væk Kan fra du... mit grab. Okay, jeg vil sige, når det er, at når du grabber hende, ikke også? Ja. Så alt først. Fordi så kan hun ikke nå at hoppe væk. Nej, fordi så bliver det også sejlet lidt. Ja, netop. Nå, jeg tror bare, jeg går tilbage nu. Nu? Ja, for jeg er mere lidt vande. Okay. Og nu begynder jeg at få lidt mærke. Tror du ikke lige, du kan lave et grab eller noget på Tristana inden? Ja, og vi fik en W. Er det vores eller det? Det er vores. Du skal bare indolt det der. Gå indolt. Sådan. Så vi tower, så går jeg tilbage. Okay, det er egentlig dejligt ikke at spille Echo lige nu. Så får jeg tower allerede igen. Så jeg går lige tilbage. Okay. Så skriver den der fulde Face of Mountain. Jeg betoner, du har allerede fået 2 towers. Ja. Jeg tror ikke, jeg har brug for den her. Ja, ikke. Sådan der. Og jeg giver noget på. Giver lidt mere damage på, på dem. Ja, det gør den. Nu er Fiora her. Og hun har lige brugt hendes W på minions, så... Jeg kommer. Okay. Oh! Fuck, hun blev ret hurtigt der. Nå, hvordan ja, er det... Og nu hun har en 2-1. Jeg nåede lige præcis ikke at få mit alt. Jeg skulle nok have fået hende. Og der er bare 4 hernede, der er 5. Free penta til dig. Ja, jeg er død. Og jeg kan heller ikke få det. Og Aurelia må meget gerne komme ned. Ja, må jeg godt, ja. Hun har ikke TP noget. Shit. Hvis jeg havde alt, ikke? Eller hvis jeg var dernede. Bare vi havde den gamle Blitz. Det var så broken. Hvad? Den gamle Blitz? Ja, der var det ikke et skillshot. Hvilken et? Hans Q. Hvad? Så han kunne bare klikke på dem. Hvad laver han? Stop it! Hvorfor? Nej. Er galt, dit shield er lille. Ja! Det giver kun 100. 100? Ja, shield. Det ligner ikke engang 100, det ligner mindre. Ja, faktisk. Det så i hvert fald ikke ud til, at det var 100. Så køber jeg lige armor boots. Og nu skal jeg bare den her. Radiance Omen. Og nogle potions. Og et. Gav det lille dash. Og ja. Hvad er det? Bare der tænkte lidt på noget. Du tænker sikkert på en bombo-combo eller sådan noget. Ja. Prøv at se, Mark, jeg går bare ind og flasher alle 5 ekstra silencer dem, og så older du. Jamen, det kræver også, du er AP, ikke? Det Det er lige meget, tror jeg faktisk. tror jeg ikke. Kom. Jeg har ikke alt. Det er lige meget, vi kan sagtens stemme. Der er Face of the Mountain, og ja. Vi stunder også mig. Og jeg kan lide det der slow egentlig.
Ej, sorry. Ja, okay. Og jeg har 1-0. Mhm. Jeg er 8-3. Ja. Jeg ved ikke hvorfor, men nogle gange så kritter... Nej, så nogle gange så min basic attacks... Nå, det er fordi vi har fået den der Earth Drake. Det er Mountain. Ja, Mountain. Silence! Åh. Sådan. Vi flikker ind. Vi tager en hæbel, så går vi. Må du ikke sige to. Zed og Lulu er her ikke, så... Fuck. De er deroppe. Død han lige der? Ja, det gør han. Ja. Helvede. Nej, så har jeg ikke... Hvad? Havde jeg ikke nogen skud? Jeg er ret sikker på, at jeg havde skud. Nok fordi den er attack speed. Ja. 2-0. Hvad skal du nu købe? Jeg ved det ikke. Jeg spiller ikke Blitzcrank. Jeg mener, hvad hedder altså items. Ja, men jeg ved stadig ikke, hvad det er. Altså jeg mener, hvad du skal købe. Når jeg skal købe, jeg tror nok bare, jeg tager det, eller andre tager nu. Altså, de tager sikkert sådan noget Infinity og sådan noget. Jeg ved ikke hvorfor, jeg har altid godt kunne lide at have... Og Phantom Dancer er ret god til en. Til ham. Hvad er det for en? Phantom Dancer. Ja. Hvad er det for en? Jeg ved ikke, jeg har ikke styr på, hvad de hedder. Søg på det, den er fucking god. Og den gør sådan en agtig true damage. Og den gør også crit og attack speed. Men jeg bare ikke sådan for en fix til det. Fuck dig. Undskyld. Ja, fint. Jeg er nødt til at tage Lulu, hvis jeg overhovedet kan tage ham. Kan du godt. Jeg ved ikke rigtig, hvad Lulu hun er i stand til at kunne, men... Hun køber nok Rage Blade. Come on. Jeg ved ikke... Surprise? Skal vi tage Dragon? Ja, det gør vi. Og den giver true damage, den her. Den giver kun 9 for mig. Kom. Ja, jeg står på true damage på alt. Det gør jeg også. Det er nok på grund af red buff. Så nu er det ikke bare... nu brænder den ikke bare, nu skader det også lidt en ekstra, når det er, man skyder. Nej, det Tror jeg. Jeg er ikke sikker. Godt, hvad det var. Sådan føles det, fordi det kommer præcis... Eller også kan det godt være, at det bare kommer præcis på samme tid. Hvis jeg bare får grabbet en eller anden, ikke? Var det lige en, der flashede der? Ja. Men fuck, var det? Han er aldrig sikkert alle helt bundet. Hvis... Man. Fuck! Vent. Okay. Hvis jeg havde flash, så havde jeg sikkert. Ja, måske! Kom. Jeg hjælper dig. Ja! Nej! Hun går efter dit penta. Jeg tror nærmere, det var dig. Nej, var det? Ja! Det griner du bare. Okay, det var jeg begge to. Og så var det mig, der tankede toweret oven i købet, så jeg døde. Natchan. Hvad laver du? Hvad er du lave? Kan du holde ud, jeg kommer? Jamen. Bitch. Godt du ikke ramte der. Hvorfor? Nå ja. Så, Jeg er snart alt. Jeg vil ikke. Hey! Jeg
Han lavede bare et eller andet der. Nej, 30 HP. Han er død. Altså Tarek. Du skader. Hvorfor fuck lavede han? Om William går ud lige inden han får healen. Så tror jeg lige kommer en Icebomb gå lidt. Det er også mega meget armor. Og så Spirit Visage. Og måske den der stav og World Features. Ui. Hvordan fik du det? Det var mit Q. Altså, du ved, den der ekstra skade der. Den der kommer tilbage, ikke? Jo. Okay, Lulu er flashet. Så det godt. Kindred? Kan jeg please? Jeg har ikke købt noget attack speed. Sæt her Harold buffen. Og det er faktisk 4 ord, der er faktisk bedste på holdet. Kom, tag den ind her. 16 assist på. Og 4 edge score. What? Jeg kunne aldrig, mens jeg var et dyr. Eller var det bare mig? Og hvad så? Okay, nu kommer Tarek. Kom, Tarek. Yes. Yes, baby. Yes. Nu kommer Sæt. Fuck det. Tror han er noget. Løb. Ja. Han var altså mig. Nej! Nej, okay, kom igen. Han fik double kill med en til fucking Shadow. Fuck. Not nice at all. Shot. Okay. Fik noget liv fra en minion. Det var fandme også bare det værd, altså. Men fuck han... Okay, Ja. Jeg var tilbage. Okay, jeg var Iceball. Du er også Frozen Heart. Der er så mange af de carries, som normalt skulle have haft static shift, men nu skal have rapid fire cannon. Prøv at høre. Den der Frozen Heart, den giver 90 armor. Ja, det ved jeg. Men de tror, vi tager Drake. Det er så irriterende, jeg kan... den kommer nu. Jeg kan ikke komme over og hjælpe Sæt. Jeg kan ikke komme derover. Kom nu, 4 sekunder. Kom nu! Ja. Hvis jeg prøver at komme herover, ikke, så er det rip. Ja, jeg kommer over. Midt! Fjord, hun gør skader. Ja. Nej. Nej! OP, mand.
det var mit, det der, mand. De skader ingenting. Ingen ser skadet det 4 år. Så er det den her. Du skal ikke regne med at få hjælp af sæt. Sæt, du skal... sæt. Brug din combo. Sådan der. Godt meget godt dækking. Skal I tage barrel eller noget? Og jeg får meget liv. Jeg får mere, jo flere personer jeg rammer med det, jo mere liv får jeg. Fedt. Og hvad gør den der dragon, der kommer nu? Jeg fik S. Du fik S plus. Hvad? Okay, du fik også 24 assists. Ja, okay. Og jeg fik et A. Jeg fik A plus. Jeg fik 232 IP. Så jeg vil egentlig prøve den Tarek der og købe ham. Så skal jeg så gå Eddie Carry? Ja, må du godt. Så prøver jeg lige for første gang. Okay. Okay, hvad koster det der lyserøde skin? 750? Hallo, optager du stadig? Jeg skal jeg slukke optagelsen, eller skal jeg bare blive ved i 2 i 1 game? Jeg vil sige, du skal slukke den. Ja, okay. Guys, jeg slukker den her stream nu. Det var et mega fedt game. Så jeg streamer igen, eller filmer indtil, når vi går i gang med et game. Hej hej!